Altså... Så er der bare lidt tequila. Drik et, og så tag mit også. Body tequila er så fedt. Det er mega lækkert. Wow. Det er perfekt. Slet. Og så starter ham og snaver ham. Mathias, jeg skylder dig jo også en undskyldning, så jeg tager lige et body tequila på dig. Jeg ved sgu ikke helt, hvad Al-Hadi han har gang i. Han spiller på flere heste hele tiden. Jeg tænker ikke rigtig over, hvad Liv tænker om min body tequila på Jette. Jeg tænker lige nu på Jettes meget flotte numse. Jeg synes, det er mega lækkert at få et body tequila på numsen af Al-Hadi. Han kysser også godt dernede. Jeg har en ting. Jeg har en ting. Vi har jo to nye, både en pige og en dreng. Så vi skal lige have gang i den bedste kysser i Villas. Jeg er jo Villas bedste kysser, så selvfølgelig skal vi have gang i en kysselej. Nå, er I færdige, gutter? Godt så. Ja. Ja. Nå, nummer et var bedst for mig. Ja! Jette! Det er mega fedt at blive kåret som den bedste kysser. Hvem kysser bedst? Den bedste kysser? Den sidste. Ja, ikke mig! Hvad sker der? Shit! Det er så fedt, Al-Hadi endelig bliver pillet ned fra sin trone. Nu har han været der længe nok. Efter sådan en tabbe, kan jeg godt mærke, at mig og Liv, vi står meget underligt sted. De andre piger fik det til at lyde som om, at du var helt forelsket i mig. Jeg forstod godt. Men det blev jeg bare fucking irriteret. Ja, du blev irriteret. Jeg synes, du er fucking skøn. Det synes jeg virkelig. Det ved jeg også godt. Men altså, du ved, de får det også bare til at lyde som mere, end hvad det måske lige er. Hele villaen har så travlt med, hvad mig og Liv laver, og måske skulle de bare blande sig udenom. Selvom vi lader hinanden at kende, så kan vi jo stadig godt, du ved, holde vores mulighed åbne. Der er ikke nogen, der siger, at jeg springer på Mathias i morgen aften, altså bare fordi jeg gerne vil lære ham bedre at kende. Ligesom du måske ikke springer på Jette eller Emilia eller et eller andet i morgen aften. Altså. Jeg synes 100%, at we are good. We are good. Aftalen mellem mig og Al-Hadi er, at vi synes begge to hinanden er mest interessant. Og så går vi ikke og kysser på andre folk i kronen. Vi spiller S eller Chancen? Sandhed eller Chancen, så. Sandhed. Okay, hvis Al-Hadi ikke havde lidt med Liv, var det så ham eller mig? Så som situationen ser ud nu, er det 100% dig. Okay. Som det ser ud lige nu, så er jeg mest interesseret i Emilia. Hvad så? Hej! God dag. Vi tænkte på noget grineren. Hvad? Vi kan lige lave en lille kysselej. Svøm. Kan du ikke være sjovt? Du kan være pissegriner. Jo. Det er super fedt med kysselej. Det kan vi altid bruge. Vi drenge får kysset lidt med pigerne, men nogen skal jo gøre det. Stemningen mellem mig og Al-Hadi her til aften er ret god. Vi flirter en del. Skal vi ikke sove sammen? Jeg vil helst sove med Lærke i aften. Skal vi gøre det? Ja, det kan vi godt. Om tid, så sover vi på Trevens. Okay, så I skal sove sammen? Sammen, ja, sammen med Troy. Okay. Skal vi sove sammen, eller hvad? Hvis du har lyst. Ja, vil jeg gerne. Bare starte med. Jo. Elskede. Nå, det kommer an på, hvad man siger det til. Det er så svært at kunne fokusere på livet lige nu. Jeg er så alene, og ja, jeg har følt en helt fred, jeg ikke har følt siden mig livs date, så jeg er meget forvirret. Hvad så? Hvad synes du om det der med i går? Jeg tror også lidt, jeg ligger på jorden. Altså, jeg gider ikke. Hvad? Al-Hadi, jeg gider ikke. Gider du det ikke? Jeg overgår det ikke. Han er all over Jette. Jeg tror bare, jeg trækker ham til siden her snart. Og så siger jeg bare ikke, jeg gider sgu ikke bruge min tid på det, energi på det. Hvad så? Jamen, jeg tror bare, at jeg gerne vil stoppe det helt sådan. Du hiver hele tiden fat i Jette. Der må være en grund til, at Jette altid er en del af sådan alt, hvad du laver og sådan. Jeg føler ikke rigtig, at Al-Hadi har været fair over for mig, for han har sagt et, men gjort noget andet. Jeg bruger en dag på at snakke med Jette eller hende igen, så kommer du med det og siger, at jeg synes bare, at vi skal stoppe det. Det har jo ikke kun været i dag. Hvornår så? Også de andre dage. Altså sådan, du har bare... Jeg har fravalgt de to andre for dig, både Emilie og Jette. Det har du sådan set ikke. Du er stadig interesseret, så du har ikke fravalgt nogen. Du har jo stadig din mulighed at åbne. Men jeg kan også... jeg kan jo godt bare lukke den ned, og så har du muligheden for at lære Emilie og Jette at kende. Du må gerne kysse på folk og... Og omvendt eller hvad? Ja. Det er lidt svært for mig at lukke ned med Al-Hadi, for jeg synes jo, han er skøn. Men jeg gider bare heller ikke finde mig mere. Men jeg vil stadig gerne blive ærlig. Så hvis man gør noget, kan man altid komme lige og sige. Ligesom jeg har gjort fra starten af. Ja. Relationen med mig og Liv, det åbne spil. Hun er på samme niveau som alle de andre piger. Jeg skal lære dem alle sammen at kende.
Hvem er størst sandsynlig for at få følelser for Al-Hajji? Lukas! Alle andre inde i villaen blander sig super meget i mig og Al-Hajjis situation, og det er skide irriterende. Jeg vil gerne være en god veninde over for Liv, så derfor tager jeg fat i hende og vil gerne lige høre omkring, hvad hun tænker om hele situationen med Al-Hajji. Hvad siger du? Nej, bare høre om, hvad du synes om, hvis mig og Al-Hajji sov sammen. Jamen, jeg synes, at det er noget, men I skal bare gøre det. Ja, men jeg synes bare også, det er fair for dig, at jeg spørger dig og siger det, altså sådan, at jeg bare som person. Jo, men det er jo lige meget for dig, om du spørger mig eller ej, for hvis jeg har sagt nej, så har du alligevel gjort det. Nej, jeg har spurgt dig jo ikke, om det var okay. Jeg har spurgt, hvordan du havde det med det, hvis okay. Det var. Men jeg har det noget, men I gør det bare. Det er bare ikke her, at det skal gå ud over sådan det, vi har sammenagtigt. På den det måde. Det kan jeg sgu ikke rigtig sige, om det gør. Jeg er rimelig vred på Jette lige nu. Jeg synes bare, hun skal pille af. Ja. Nå, jeg går lige, for jeg bliver lidt ked af det, så. Ja, det ved jeg ikke lige. Lidt noget andet. Også for dig. Også for mig. Jeg ved sgu ikke, om det er noget for dig, men altså, det må du sætte op. Nå, men jeg siger det. Det synes jeg. Kan vi lige snakke? Ja. Okay. Jette er fucking sur på mig, eller ked af det, eller eller andet. Jeg forstår det ikke. Ja, hun var ked af det, sagde hun. Nej, men hun har bare spurgt mig, hvordan jeg følte sig, og bare sagt til noget, men sådan er det. Altså, I må gøre, hvad I har lyst til. Altså, hun blev jo ked af det for sjov, Liv. Så er du ikke jeg har jo ikke sagt noget. Nej, men du kan ikke sidde her til mig og lyde og sige sådan der, jeg har bare sagt, det er okay, det er fint. Der må have været noget mere i det, jo. Hun spørger, hvordan jeg har det med, at I to skal sove sammen i aften, siger jeg. Ja. Jeg ved godt, at I skal sove sammen i aften. Jeg er jo ikke dum. Nå. Jeg synes bare, det er mærkeligt, at vi skal ødelægge alt, hvad vi har forbygget op til der. Hele vores venskab, hele vores gode veje og sådan noget. Det er ødelagt. Det synes du simpelthen er ødelagt. Jamen, det føler jeg fordi da. Hvad? Fordi du reagerer, som du gør. Jeg siger, hvad vil du have? Nej, hvad vil gang, du have, jeg skal gøre? Nej, hvad vil du have, jeg skal gøre? Okay, den jeg gang. Kan jo ikke gøre for. Hvad fuck jeg føler, altså sådan... Nej, nej. Hvad vil du have, jeg skal sige? Jeg kan godt mærke, at Liv, hun lyver over for sig selv. Hun prøver at holde sine følelser nede, og i sidste ende, så skal man aldrig lyve for sig selv. Det går kun galt. Du må godt være ked af det. Jeg er ikke ked af det. Jo, du er, og det er fint nok. Men bare sig det til mig, fordi jeg er ikke ked af det. Jo, du er. Nej, jeg er ikke. Hvorfor græder du så? Jeg græder ikke. 100%, jeg forstår godt dine følelser. Men jeg prøver også at være der for dig imens. Jeg finder ud af min egen følelse, for du er ikke den eneste, der kun har følelser. Ja. Han har bare sagt nogle ting til mig, som ikke matcher op med de handlinger, han har lavet. Det føler jeg sgu bare ikke helt fair. Altså, hvad er det, du har brug for? Ikke noget, du kan give mig. Altså, jeg føler mig super meget fravalgt. Jeg har ikke følelser for dig, men jeg tror bare, der er et eller andet i mig, som hvis jeg synes, du er lidt sådan, men jeg går og tror. Ja, så gør det vel for helvede, det er bare ondt, at du finder en anden mere interessant, sådan lige mig. Men altså sådan, jeg prøver overhovedet ikke at spænde benen for dig, eller Jette, eller noget for den sags skyld. Det ved jeg også godt. Det føler jeg heller ikke, du gør. Men det er jo hver gang, jeg åbner mig op, så bliver jeg bare røvrendt, og jeg gider det ikke mere. Der er en grund til, at jeg er paraderne oppe. Hvad så? Hvad så? Hvad? Hvad så? Hvad så, Liv? Hvor er mig? Hvad så? Hvad så? Jeg gider mig ikke. Jeg har aftalt dig med Markus, vi tager et tremandsvalg sammen, så længe vi hygger lidt. Du har fået det grineren med mig og ham, det ved du også godt. Jamen, jeg gider ikke sætte mig over. Jeg tror ikke, at det har ikke så meget med Al-Hajji at gøre. Det er bare situationen. Det... Du sover med mig og Markus, vi tager penge sammen. Os tre, så hygger vi. Jeg vil have en med ting. Okay, så skal jeg ikke have putt med ham? Ja. Okay, fair nok. Ellers kan vi to så holde med at tænke. Jeg gider ikke dog. Slap nu af. Det jeg gider ikke. Folk... Det er kæmpe over. Men... Må jeg godt tage den her overhovedet, så? Liv, hun har brug for en krammer, lidt støtte, og så er hun klar igen. Jeg tror ikke, der er nogen, der kommer ind derovre. Lille Liv, min lille blæksprutte. Hun har det virkelig ikke godt, og jeg er nødt til at snakke med hende. Jeg har heller ikke brug for noget. Nej. Vi kan også bare snakke i morgen, jo. Okay? Kom. Jeg tror bare, sådan, det hele bliver for meget for mig, fordi... Altså, sådan, det er bare hele situationen med, at han bliver ved med at sige, at... Jeg er den mest interessante, når jeg er udmærket godt, at jeg er ikke blind. Nej, du kan jo godt se, at han render efter Jette hele tiden. Ja, lige præcis. Og han er bare den eneste, der ikke kan se det, for alle andre kan godt se det.
han bliver bare ved med at benægte og sige, bla bla bla. Han har bare virkelig mange dårlige undskyldninger. Og jeg tror bare ikke, altså, jeg orker det bare ikke. Altså, sådan, så jeg tror bare, det er sådan en hel situation, der gør mig ked af det. Liv minder rigtig meget om mig i forhold til følelser. Vi prøver lige at skjule og pakke det ind. Men man har jo godt kunne mærke på hende, at der har været noget i klemme. Og jeg synes, det er dejligt, at hun bare får det ud og bare lige kan bare være i sig selv lidt. Det er rigtig godt